Hej. Vi gør klar til teaterkoncert. Sig hej. Hej. Obviously skal jeg være en dulle, hvilket er dejligt åbenbart. Senior er Spice Girls. Jeg skal på lige om lidt, det er virkelig godt lort. Og det er nogle mennesker, som bare er her. Har I set den flotte indjørning, der er på tavlen i baggrunden? Jeg tager den. Det er dig. Sig noget interessant, en eller anden. Jeg kan ikke lidt mig i røvhullet. Ja, okay, hej. Jeg lægger det her på YouTube. Nej. Det er til min YouTube-channel. Hvad? Ja, jeg har 7. Jeg bruger bare kun 2 af dem lige i øjeblikket. For det. Jeg har så meget makeup på det. Sig farvel! Han siger altid baby. Okay. Bare kun 7 minutter på et tidspunkt.